Stine Storff. Og jeg hedder Jakob Nielsen. Og vi skal være jeres backstage-værter til Stjernefalder. Det er herom, vi kommer til at interviewe deltagerne om, hvordan de har det, hvad deres forventninger er. Det bliver en aften med drama, action. Og ikke mindst, rigtig god musik. Jeg hedder Alexander Lehmann, og jeg er den ene af jeres backstage-værter. Og jeg hedder Johanne Wildmann, og jeg er den anden af jeres backstage-værter. Den her scene, vi står på nu, er den her scene, hvor at der er 10 solister på gymnasiet. Vi skal stå og synge hver deres sang. Det bliver den 3. maj, og det bliver en herlig aften. Jeg glæder mig rigtig meget til at blive dommer på Stjernefinalen. Deltagerne, de skal nyde deres tid på scenen, og det er bare super fedt at stå og gå op med det. Super fedt show, og der er rigtig mange dygtige deltagere.